Da jeg var 26 år, fik jeg diagnosen fibromyalgi. Jeg kan huske, at min rømmesolog sagde til mig, at mit liv aldrig nogensinde vil blive det samme igen. Men jeg kunne godt få et godt liv. Men hvad er et godt liv, når ens liv er begrænset? For mig handler det rigtig meget om at prøve at se mulighederne i begrænsningerne. Og det er ikke fordi, det er nemt. Men hvis jeg kun ser alt det, som jeg ikke kan, så ser jeg måske ikke det, jeg i virkeligheden godt kan. I det hele taget, så prøver jeg at se positivt på livet. Og det betyder ikke, at jeg ikke har dage, hvor jeg banner den her sygdom langt væk. Hvor jeg ikke synes, det er vildt uretfærdigt, at jeg en så ung alder skal trækkes med en krop, som på ingen måde passer til alt det, jeg gerne vil. Jeg tror faktisk, at det er noget af det, der som er det sværeste ved at være syg. Det der med, at jeg ikke kan alt det, jeg gerne vil. Jeg tror, at det handler om en balance og en accept. Jeg ved godt, jeg har en kronisk sygdom. Den er en del af mig, men den er ikke hele mig. Jeg er også bare Sarah.